What's up, guys? Lilian er med house. I dag skal vi lave hvad vil du have? Vi har den her magiske skål. Nu slår vi sten, sag, papir. Don't say fair now. I want so Alma starter. Yeah. Hæld et glas vand ud over den anden. Så hvad vil du helst, Alma? Jamen, jeg vil hellere hælde et glas vand ud over dig. Fordi jeg vil ikke have en hånd på maven alene. Så jeg hælder et glas vand ud over dig. Det var virkelig dårligt værd. Er du klar lige? Så kan du jo ud over mig igen jo, nu. Så nu mixer vi den magiske kasse. Eller... Let me see. Yeah. Giv den anden en flad. Så kan du vælge den ikke ud af dig. Jeg tænker, jeg giver den anden en flad. Så du skal give alle en lussing? Er det okay? Nej. Nå. Er du klar? Nej. Luk øjnene. Alva. Alva så sammen. Tag det nu sammen, Alva. Sæt du dit hoved op. Alva, tag på hovedet. Alva. Ej, det gjorde faktisk low-key ikke til at leve det. Det skal du ikke se. Next. Okay. Yes. Super. Alma? I take these two. Yes. Nej. Giv en hånd på ryggen. Altså, skal du have den så på ryggen? Så hun er ryggen. Giv en hånd på ryggen. Fuck. Hvorfor giver vi en? Hvorfor det er min tur, så giver jeg en anden en. Du tager den der. Lad Ida ligne ule dit hår og have det resten af videoen. What do you take? Jeg giver dig en hånd på ryggen. Fuck. Ja, jeg... Det var ikke, fordi jeg gjorde det hårdt i Ida. Jeg var... Husk at subscribe. Now it's Lily's turn. Yes, sir. We take this too. Ja. Og den første er modtage lussing. Og den næste. Ej, jeg rev over. Hvad er det her? Nej. Jo, stop. Slik på min tår. Slik på Linas tår. Nej, men der står Almas. Der står det med Almas. Nå, Almas. Skal du stikke på min tår? Eller modtage en lussing? Jeg tænker på Almas tår. So now. We do that here now. Du kan lige få det. Det er så. Ej, jeg strækker min tog frem til dig. Hey. Jeg gør det. Giver jeg. Lilla! Så må du bare til at sluge alle med tog. Jeg sørger det bare af.
Har du stoppet? Og det værste er, at I gør også det, ligesom i corona. My turn. Yeah, det er rent, ikke? Hvor fuck er den der nu? Hallo? Hvor er det? Så er det nu. I take this too. What do you think he has scared? Jeg begynder at Spis en tænke. skefuld mel. Den er ikke så værst. Det gør hun. Men mindre der er noget med dig også. Det er sikkert for mig. Lav. Ej, hvad laver du? Nå. Dørfis. Dørfis. Der er dørfis, eller spis en Jeg skefuld spiser mel. en skefuld mel. Det var 3, 2, 1. Jeg gider ikke, hvad skal vi skifte? Spis nu bare den fucking skik. Det var... Du skal have helt. Mere, det hele. Ej. Prøv at trække vejret. Breathe. He's still alive. Åbn kæften, jeg hælder. Nej. Ej, det er vokset. Fordi du... Jeg har dig i munden. Jeg tror, jeg skal gå over til. Jeg giver mig lige lidt. Nej. Der kommer dig ind. Alva har lavet dig i stedet. Kig der. Hun spiste. Jeg skal ikke mere af den is, tror jeg. Okay. Nu skal jeg i hvert fald ikke. Brug mit gulv. Ja, det fikser vi bagefter. Er det ikke mere slik? I need some candy. Gandhi. Fordi jeg gider ikke altid det. I det, jeg rykker lige lidt. Ja. Nu er jeg spise alt det der. Nej, det gør jeg simpelthen ikke. Det er ikke ost, Hvad? Timo. Nå. Have a bite. Hvor boy? Yes, sir. Now it's my turn. Take them. Ja, bite. Have a bite. Ha' dine underbukser på hovedet i 10 minutter. Og nogle underbukser skal jeg så på. Hvad skal jeg så på hovedet? Almas. Skal din på hovedet? Ja, hvad skal jeg så? Ej, det kommer ikke til at ske. Nej, kom ned. Next one. Next one. Jeg håber, det er Nite. Hvorfor? Jamen, jeg håber ikke, det er Nite. Nå. Ej, jeg har fået med ind i min seng. Ikke så skal vi peber. Af visse årsager kan vi ikke lave den med kidnapperi. Man gør ikke det. Okay, det er de sidste to, og det er dine. Okay, kom, vi skal give mig en rød hånd. Yeah. Take this shirt off, man. Ej, skal jeg ikke hjælpe den her, så kan vi give mig en rød hånd. And now we do it. Og jeg ved, det her det er den sidste ryg til Link, så jeg kan bare så meget hårdt hende, for hun kan ikke engang svære det tilbage for mig. Sorry, Alva. Sorry, Alva. Nej, du skal... Calvin Klein. Du gør det her. Lille, du gør det her, for jeg gør det for dig. Calvin Klein. Are we ready? Ja. Nej, Lille, du skal ikke vise noget til dem. Ej, Lille, lad være med at vise noget til dem. Ej, vi prøver det igen. Vi prøver det igen. Jeg får faktisk mig igen. Okay, jeg siger skjult.
Hun er okay. Nice. He's okay. Hvor er de sidste 2 sædler? Ja, der er jo ikke flere. Jo, der. Nej, fordi jeg tog en, og så tog du en, så du tog den sidste. Ja, det var 2. Ja. Now, the last. Yo! So, the first one. Det var godt, jeg lige. Jeg kan ikke tage dig seriøst, når du er under på hovedet. Vi gør det snart. Okay. The first one is... Læg på hele Alvas telefon. Det er den her klamme sag. Jeg har også sikkert nok Det er den her klamme sag, vi har her. Den her ikke blevet renset i lidt tid. Rul dig i det våde græs i 30 sekunder. Ej, har I det med, hvor jeg klemmer i øjet? Det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Jeg tager slik på hele Almas telefon. Give me a phone, bitch. Okay, så nu slikker hun på den. Jeg har ikke renset Det var skidt. Jeg har ikke renset det der i lang tid, så du We bare. ready. Tænk dig, er det på skærmen, eller? Ja, det er på... Ej, hvad er det på? Er det på skærmen? Ej, det var skræmt for mig. Ej, så er det bare sådan tunge opad, hvor det bare vådt. Ej, det er vådt, piger. Det der var klammer i Jeg min... fik en mail, der med... Hvorfor synes du, det der er klammer i min tår, bror? Det var klammer i min tår. Fordi det var støv Jeg på. går slå, der er mere... Der var støv på På en toiletbræt, ja. End på et toiletbræt, det skulle der fucking være. Ja. Så med, guys. Det var mega hyggeligt. Vi ses på fredag klokken 20.